Her var det jogeren på jeg vil elske dig for evigt og øh, nu har jeg fået besøg i studiet vi skal nemlig snakke øh, vi skal snakke våde varer i radioen og selvom det er fredag så er det ikke helt den slags våde varer, som man øh, man kan blive lidt skør af det er tværtimod en væske som er fundamental for øh, jamen for alt liv her på øh, på jorden det er vand vi skal snakke om og til at gøre os klogere på øh, den her gennemsigtige livsvigtige væske har jeg fået øh, Jakob Davidsen i studiet Hej Jacob. Og øh, du er formand hos Vindeby Vand og øh, driftleder også hos øh, Vindeby Vandforsyning. Er det korrekt? Det er korrekt, ja. Og øh, jamen, så, så kan jeg vel næsten godt antage, at du ved rigtig meget om vand? Ja, det skal andre jo bedømme, men jeg har i hvert fald arbejdet med vand og vandforsyning i de sidste 25 år, så lidt er der jo røget på. os jo. Det må man næsten ja. antage. Jeg har godt tænkt mig at høre til start med, at drikker du, drikker, du, selv meget vand? Eller er det sådan lidt, du ved, ligesom kokken, der har stået hele dagen i køkkenet, og så kommer han hjem, så overgår han bare ikke mere? Nej, jeg drikker rigtig meget vand, og jeg kan lide det direkte fra hanen. Det er simpelthen det bedste vand. Der er mange, der tror, at vand på flasker er bedre og renere, end det, der kommer ud af vandhanen. Men det er det faktisk ikke. Det vand, man køber på flasker, det er omhandlet af noget, der her et mineralvandsdirektiv, og er ikke efter det samme kvalitetskrav, som det drikkevand, der kommer ud af hanen. Så det kan være op til 200 gange ringere, end det, der kommer ud af vandhanen. Og så er det jo også meget dyrere er der ikke rigtig nogen grund til at gøre det. Men jeg tror, det er, at der er en eller anden misforståelse omkring... Øh, ja, og så, har, så har, vi jo i vandværkerne et gigantisk problem, for vores indpakning er jo ikke så smart som de her smarte flasker, man kan købe jo. Nej, det kan det er man nok sige. der, den ligger meget af det. Men øh, køb en smart flaske og fyld den op fra vandhanen, så er der sparet rigtig mange penge, og man har gjort samfundet en tjeneste. Der er ikke emballage og alt muligt, der skal smides væk efter det vand, der kommer fra vandhanen. Så det er det tip i hvert fald øh, givet videre. Jeg kunne godt tænke mig hør, hvad er det, du beskæftiger dig med som, øh, som formand for vandforsyningen? Hvad er dine opgaver typisk? Som formand for øh, vandforsyningens bestyrelse, det er det jo reguleret bestyrelsesarbejde, økonomi, øh, få driften til at, at fungere på det overordnede plan. Og som driftleder, som jeg også er, det er lidt usædvanligt, man er begge dele, men det er jeg så, der er det jo den daglige drift og teknikken, og det at kigge lidt ud i fremtiden. Øh, vandforsyning er jo noget, hvor vi kigger meget langsigtet, det vand, vi drikker, det er mellem 55 og 60 år gammel, Så vi skal hele tiden have den øh, øh, horisont, at, at øh, der er altså rigtig, rigtig mange år til det vand, øh, der falder på øh, jordoverfladen, det kommer ned og kan man ikke kan bruges som drikkevand. Så derfor tænker vi meget langsigtet også i vores investeringer. Så det daglige arbejde er simpelthen at få driften til at fungere og hele tiden optimere, at vi har de bedste muligheder for at finde og producere rigtig godt og rent og frisk drikkevand til alle vores forbrugere. Det vi er vi i hvert fald meget taknemmelige for. Det er dejligt. Jeg kunne godt tænke mig, hvorfor lige vand? Altså af alle muligheder. Hvad er det så, der er så spændende ved vand? Jamen, øh, det at drive vandforsyning er jo ikke så sexet som meget andet, Nej. når man sådan lige ser på det udefra. Men hvis man dykker ned i det, så omhandler det at drive et vandværk jo alt der er teknik, der er IT, der er øh, biologi, der er alt muligt for at få det her til at fungere. Så det er faktisk en rigtig, rigtig spændende verden at komme ind i. Og når man først er blevet grebet af det, så er det meget svært at komme ud af det igen. Det ser man jo også i de bestyrelser, der er rundt omkring af mange af de medlemmer, bestyrelsesmedlemmer, har set der sidder i rigtig mange år. Men det er et utroligt interessant emne. Øh, når man sådan kommer lidt ind i det. Også det at have fat i, øh, i alle vores forbrugere. Man træ, kommer i forbindelse med rigtig mange mennesker. Man kommer også i forbindelse med mange mennesker, hvor vi jo er lejere og udnytter for eksempel landbrug og skovbrug, hvor vi har boringer liggende. Og helt, helt det spil der, det er faktisk utrolig interessant. Og så er det da spændende at producere noget, som alle har brug for. Ja, man kan sige, det er en central del af, af vores liv her på jorden. Med det, er, det er en livsnødvendighed. Vi kan ikke leve uden vand. Så det er, virkelig, det er virkelig noget, vi alle sammen skal bruge og har brug for. Om lidt skal vi, skal vi nørde lidt, fordi jeg er nemlig lidt nysgerrig omkring, hvordan det ligesom foregår, når jeg går ud og, og drejer på vandhanen og fylder et glas. Altså for mig er det jo en simpel operation. Men jeg tænker lidt, der må ligge en, en del arbejde bag lige umiddelbart. Og det snakker vi videre om efter nyhederne. Diablo. Her var det Major Laser og Mø på nummeret Lean On, og jeg har fortsat uh, Jakob Davidsen fra Vindeby Vandforsyning i studiet til en snak om, ja, vand. Og uh, i Danmark, der er vi jo så privilegeret, at vi bare uh, kan gå ud og dreje på vandhanen, og så er der altså frisk drikkeklart vand uh, klar til os. Men der ligger noget arbejde bag, antager jeg næsten, og det synes jeg, vi skal snakke lidt om nu. Uh, kunne du ikke forklare mig og lytterne, hvilket arbejde, der ligesom ligger bag det her kolde glas vand, som vi kan få? Ja, der ligger rigtig meget arbejde i det. Som udgangspunkt har vi to former for vandforsyninger herhjemme. Vi har en kommunal vandforsyning, og så har vi det, man kalder en privat vandforsyning. Privat, det er rent forbrugerejet. Men de bruger de, de samme processer, og vi får vandet det samme sted fra. Når, vandet, når regnen lander på jorden, så går der mellem 30 og 60 år ind i de grundvandsmagasiner, de sandlag, der ligger dybt nede i jorden, 50-60 meter ned i jorden, hvor vi så kan hente vandet op. Så der bruger vi jo så ned og pumper vandet op fra de her sandmagasiner, og pumper det ind til vandværket, hvor det gennemgår en proces, en rensningsproces. Det er ikke sådan, vi tilsætter kemikalier eller laver nogle mærkelige processer med det. Det er fuldstændig naturlige processer, der foregår det vi gerne vil have ud af, det grundvand, det er jern og mangan og okker og den slags ting. Ikke fordi de er sundhedsskalige, men fordi det er ikke så godt at få okker i vandet, når man vasker hvidt tøj og så videre. Så derfor renser man det ud. Det gør man i nogle store sandfilter. Og det kan man komme over på Vindeby Vandforsyning og se i morgen, hvor vi har åben hus mellem 14 og 16 over på Jens Munchsvej 2. Der kan man komme over og se processen. Og alle er velkommen. Når så vandet er behandlet i de her filtre, så putter vi det ned i nogle store magasiner, nogle kæmpe store tanke. Og efterhånden, som forbrugerne så kalder på vand ved at lukke op for vandhanen, så trykket falder, så pumper vi det ud til forbrugerne. Og det er i bund og grund hele processen, og det er det, vi i Danmark er så privilegeret af, at vi har en fuldstændig naturlig behandling af vores drikkevand, at vi kan hente det hele ned i undergrunden, og sende det direkte ud til forbrugerne. Vi skal ikke hen og tilsætte kemikalier og klor og alt muligt. Vi har noget fuldstændig naturligt øh, drikkevand, som øh, vi kan sende ud til vores forbrugere. Det er ganske unikt. Det er ikke alle steder i verden, man har det. Så vi er øh, i sandhed privilegeret øh, her i Danmark? Vi er meget privilegeret, og det er jo så også et privilegium, som vi virkelig skal passe på og beskytte. Vi har et slogan, der her, pas på dit grundvand. Du bor ovenpå det. Og med det mener vi selvfølgelig, at alt hvad man går og smier på overfladen, om det nu er olie fra den gamle bil, eller det er pesticider, når man sprøjter i sin have eller andet, det havner jo på et eller andet tidspunkt ned i grundvandet. Og så er det altså ikke dig og mig og andre lige her og nu, der får problemet, men det er vores børn og vores børnebørn. Det er deres vand, vi forurener, når vi bruger stoffer, som ikke er forenlige med vandforsyningen. Hvad vil konsekvensen være, hvis vi nu ikke havde vandværker? Ville det så være, at vi selv skulle ud og, og finde det frem ud i, i brønden? Og, eller, eller, eller hvordan? Ja, så vi der jo nok blive trængsel ved den lokale bæk eller andre steder for ja. at hente vandet. Altså, det er jo meget praktisk, at man får det ud af, af vandhanen. Men der er også et andet aspekt i det, og det er, når det kommer ud af vandhanen, Når det er et offentligt vandværk, om det nu er privat eller kommunalt, der producerer vandet, så er der et drikkevandsdirektiv, der bestemmer, hvordan vandets kvalitet skal være. Ingen bakterier, ikke noget af det, og så videre, og så videre. Og derfor bliver alt drikkevand jo testet løbende. Der er laboratorier, der tager prøver af drikkevandet, så man hele tiden kan dokumentere, hvordan er det drikkevand egentlig. Og hvis man er interesseret i at følge med i, hvordan drikkevand lige nøjagtigt i ens område har det, så kan man gå ind på en hjemmeside, der her Geos. Det er Danmarks geologiske undersøgelser og der er et øh, link til en database det her Jupiter. Og i Jupiter, der kan man søge sin kommune og sit område, og så kommer alle de drikkevandsprøver der er taget i ens område. I Vindeby har vi gjort det at vi har lagt det hele ud på vores hjemmeside, hjemmeside vindebyvand.dk. Og der kan man så gå ind og se de drikkevandsprøver, der er taget, så man hele tiden kan følge med i, hvad er kvaliteten af det vand, der kommer ud af min vandhænde, så man er sikker på, at det er altså en ordentlig kvalitet, og at os, der nu har påtaget os ansvaret, at vi passer ordentligt på det drikkevand, der kommer ud. Om lidt skal vi kigge lidt i krystalkuglen. Vi skal nemlig kigge på, hvordan fremtiden ser ud i forhold til drikkevand. Men inden vi gør det, er det her Lars H.G. på 10 sekunders stillhed. Vi snakker vand i øh, dig, Diablo i dag. Og i den anledning har jeg fået øh, formand for Vindeby Vandforsyning, Jakob Davidsen, i studiet. Og øh, lige nu, der har vi det jo rigtig dejligt hjemme i Danmark. Øh, fordi er vi tørstige, så kan vi bare gå ud og tage et øh, glas vand i vandhanen. Men det kan man altså ikke alle steder. Og jeg, jeg kan huske om, om sommeren, når jeg har rejst øh, ud over Danmarks grænser, syd på Spanien måske, så har jeg altid fået at vide, at du må for alt i verden ikke drikke det vand, der er i, øh, i vandhanen. Er der noget om den snak? Jamen, det er der meget om. Men det er også, fordi i de, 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 de områder. Først ikke de har den samme form for vandforsyning, som vi har, men de har heller ikke de samme betingelser. Altså det at producere drikkevand og få det ud til slutforbrugeren i en temperatur på 40 grader, gør jo, at alle bakterier og alt muligt andet gerne vil gro. Der er vi jo lidt mere her herhjemme, at vi ikke har det så varmt. Men altså, er det noget, man får øh, dårlig mave af, hvis man gør det? Jeg har lidt tur at gøre det nemlig, så jeg, jeg ved ikke, om du ved det. Men... Jo, men det kommer jo meget an på, hvad det er. I vand. Vi har jo også hørt om sager i Danmark, hvor store og små vandforsyninger er blevet forurenet af den ene eller anden grund. Det kan være et vandrør, der knækker i jorden, og der kommer noget spildevand ind eller noget. Og så får man jo en fauna i vandet, som man helst ikke vil have, og det kan jo godt medføre typisk diarré. Det er jo normalt det, man får af det, hvis der kommer en biologi i vandet, som vi ikke ønsker. Og det er selvfølgelig ikke rart. Det er jo så derfor, at vi hele tiden løbende kontrollere, hvad vores ledningstab er, sådan vi kan følge med i, om ledningerne er tætte, og hele tiden tager prøver af vandet forskellige steder i ledningsnettet, så vi ved, hvordan er det, når det kommer ud fra vandværket, hvordan er det halvvejs ude ved den sidste forbruger, hvordan er det helt ude ved den sidste forbruger, og på den måde kan vi jo så se, hvilken vandkvalitet der er. Det skulle gerne være den samme. Hvis vi nu kigger lidt ud i fremtiden i forhold til det her drikkevand, er det noget, vi bare kan tage for givet? Altså, er, vi, er vi godt stillet har vi også om, om 10, 20, 30 år, øh, er vi sikre på at have, have drikkevand der også? Nej, vi er absolut ikke sikre på at have godt drikkevand. Det, hvis vi ikke passer meget på, og her er pesticiderne et meget stort problem, ikke så meget for landbruget. Landbruget er jo en meget stor flade for men landbruget er så kontrolleret, og de bruger det øh, med mere viden bagved. Der bruger de pesticider med mere viden bagved, end øh, her og fru Hansen i Parcelhushaven gør. Når man går ud og køber kunstgødning, 25 kilo til, til 200 kvadratmeter plane, eller man går ud og køber nogle andre midler, man bruger i haven, så er det ikke alle, der ved, hvordan de skal bruge det. Der er landbruget en bedre bruger, og det er jo også uunder landbrugsjorden, at vi flytter vores boringer. Men landbruget skal også være meget forsigtige, fordi det er en meget stor flade Men som udgangspunkt, der er der den samme vandmængde på kloden, som der har været for milliarder af år siden. Fordi vand kan ikke forsvinde fra kloden. Det fortættes og falder som regn, og på den måde har vi den samme vandmængde. Men det nytter jo ikke noget, hvis kvaliteten af det vand ikke er god nok til at bruge det som drikkevand. Og da et gram pesticider, det kan forurene 10 millioner liter vand. Så der skal ikke ret meget pesticid til for at få rent en masse drikkevand. Så derfor skal vi passe på det. Ellers har vi ikke rent drikkevand om 10, 15, 20 år. Og som jeg startede med at sige for et stykke tid siden, så at den måde, vi kigger på, den langsigtede måde, man i vandforsyning ser tingene på, det er jo altså vand til vores børnebørn og deres børn igen. Så langsigtet er planlægningen, når man planlægger, hvordan indvinding og andet skal være. Hvis du vil, hvis du sidder derude og er nysgerrig efter at høre mere om ø, vores drikkevand, så ved jeg at der er mulighed for at komme forbi til en snak hos jer, ø, når der når I holder åbent hus, og det er på lørdag fra 2 til 4. Hvad hvad, hvad kommer der ellers til at ske til det arrangement? Jamen for det første så kan man jo få en snak med de mennesker, der passer på ens drikkevand. Hvordan er det, vi behandler det? Behandler vi nu det drikkevand, der kommer ud af hænden, på en måde, så forbrugeren kan være tryg ved det? Det kan man komme og se og høre. Man kan også komme og se, hvordan et moderne vandværk det egentlig fungerer. Hvad er det for nogle apparater, vi har stået med? Hvordan er det, vi kører vand gennem sådan et vandværk? Det vandværk, vi har i Vindeby, det producerer ca. 200.000 kubikmeter drikkevand om året til det meste af togsingen. Og øh, selve anlægget, det er ganske få år gammelt, så det er faktisk et helt nyt anlæg, vi har stående. Og der kan man komme ind og se, hvad, hvordan ser det ud, hvordan er det, vi gør, og få en, en snak om øh, de ting og de problemer, som vi ser, og så måske komme med nogle gode input, eller øh, indspark til, øh, hvad kan vi gøre, og hvordan kan vi håndtere det. Det kan være, at der er nogle forbrugere, der har en rigtig god idé til nogle tiltag, vi kan gøre, så er vi meget, meget, meget interesseret i at gøre det. Vi har jo selv lavet nogle tiltag her for nylig, hvor vi har prøvet af at, at beskytte vores boringer bedre, altså de steder, hvor vi borer ned og henter grundvand. Og i den forbindelse har vi købt et skovområde, for det er meget nemmere at eje end at lege. Nu har vi selv styr på, hvordan vi kan beskytte vandet for det, vi ejer området. Og sådan nogle, sådan nogle øh, øh, samtaler med, med forbrugerne vil vi meget gerne have. Så alle er rigtig hjertelig velkommen i morgen. Det gælder både vores egen forbruger, men også alle andre, der har interesse i at høre noget om drikkevand, vandforsyning, processen, måden vi gør det på. Og se de mennesker bagved, som har med det at gøre. Jakob Davidsen, mange tak fordi du kommer og gjorde os lidt klogere.